Fasan. Fasan. Det var det, jeg sagde. Fik de dem begge, så det ved jeg så ikke lige. Ja, der var 2 eller 3 styks. Jeg kunne se 2 flyve i hvert fald, og den ene faldt ned. Og nu kommer du og bagved. Ja, men jeg kan bare se det meste af det. Fandme fed. Der kommer en due der. Ej, det var en fin kok. Jeg fløj videre. Fasan! Ej, hvor fint de er her, sgu. Ja, fasaner, de er her da. Hvor er den fasan, der blev skudt? Hvor er den der fasan, I skød? Fandt I fasanen? Fandt I den fasan, I skød? Hvor er den henne? Nå. Kæft, mand. Hvor mange fasaner var det, der gik lidt der? 3? Og I skød kun én? Nå. Det var snæppe. Den letter lige, da jeg kom hen.
Hæb og hæb. Hæb og hæb. Hæb. Ish, ish, ish. Ish, ish. Ish, ish. Ish, ish, ish. Ish, ish, ish. Ish, ish, ish. Ish, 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 ish. Ish, ish. Ish, ish, ish. Ish, ish, ish. Og der kommer jeg. Gæs over jer. Ej, nu kommer de fandme. Hvor gik bagud? Ish, ish. Ish, ish, ish. Yes. Yes. Ish, ish, ish. Ish, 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 ish. Hvis du går lidt hurtigere, Mike, så kommer du op på linje. Hvad siger du? Ish, ish, ish. Ish. Ja, ja. Vi begynder at trække derover lige om lidt. Vi trækker skråt over om lidt, så vi kommer ned og står for hernede for, når de driver hen imod os. For der kan godt være en har, der løb derind. Hvad siger du? Hvad siger du? Lorte dyr. Skal bare dø. Er den død nu? Hallo? Han er færdig af noget da. Her er hans hund. Hej. Ramte den? Den ser da også ud til at være ramt. Og han er ved at være træt. Det er godt, at han får en pause lige om lidt. Ja, ham. Og haren, den ligger så i læhegn nu. Jeg skulle fandme have stillet mig tættere på.
Hvad med ud af her? Hvad siger du? Jeg skyder også efter at snip. Den er lige foran mig. Det var snippen. Den fløj videre. Ja, jeg skød for meget til venstre. Ja. Men der ligger stadigvæk nok noget oppe i hegn. Derovre. Jo tak. Ja. Annika, du snakker og snakker. Ja. Nej, far, det kan du selv gøre. Men der er friske spor derovre efter Mikkel Rev. Vi har revgrav herovre, Er det? og simpelthen spor til en hel familie råvild. Ja. Jeg er træls med den hare. Ja. Det er de 4 her. De er fucking dårlige. De der. Ej, du bruger dem. Jamen, de er fucking skød, mand. Prøv at se her, prøv at se. Jeg har det. Må jeg ikke få et eller andet par 4 her? Tak. Åh, det var en Tommy. Den kan du ikke bruge. Det er en drage, for jeg ved. Er det en drage? Ja, det kalder min mand og mine unger mig i hvert fald. Hov, nu går min mors plante, så bliver hun til en drage. Det er kun om morgenen. Nej, i morgen der er jeg isegående. Hej mor. Hej. Rør din plante. Det er en fin plante. Du skal Rødbold op med min æbeltræ, er du med? Nå. Nu kommer vi lige op, så kan vi få en drikkepause. Ja. Sodavand og øl. Jeg tager lige patroner ud, så ved jeg det. Ja. Så skal den nok komme. Ja, så kommer det nu. Jeg har prøvet at gå her flere gange. Når vi så lige kommer op til bilen, så letter jeg slet med på marken. Ved du hvad, jeg... Hun er klar. Det er altid der mindst vandler, ligesom der med har der. Men det er nok store snipper, der er herude. Det var en stor snip. Ja. Hvor flot. Der er også meget lys i det. Sgu ikke den her. Hvad? Ja, den der. Det er en stor snip, der. Ja. Stor flot snap. Fandme nogle store snipper, ja. Ja. Den er bare flot, når de er. Ja. Snap der. Nej, det er ikke. Hvad skød du den med? Det er en syg snippe, der har lagt det æg. Nå, kæft. Ej, hvor er det dejligt Den der. at fryse i dag. Den hund der. Kim. Det er bare en god hund. Prøv at sit. Prøv at sit. Prøv at sit. Nu får du ikke flere. Okay, prøv at sit. Og så en mere. Ja, det med, så flyver hun. Hvor er jeg? Det var det, jeg hørte. Det fik de til at sige, hvor er jeg? Var det det, du sagde? Wow, det jeg sagde. Åh, okay. Kæft, mand.
Jeg har en fasan, der ligger herude. Kim. Jeg har en fasan, der ligger herovre. Jeg har en fasan, der ligger her. Den ligger lige foran dig, hvis du går henad. Lige ud. Ikke over med mig, men hvis du går lige ud, så skulle den ligge der et sted. Har du fået værsgo? Vi skal prøve at drive nedad her og se om der ikke ligger en fasan, der trykker sig i det der. Men den fasankok, den lavede bag mig og fløj ind i sået. Ja. Der ligger en fasan herude. Jeg har skudt en fasan, der ligger her. Lige ude her, hvor Kim står. Skal jeg prøve at gå med nedad, Kim? Lige ude for, hvor hunden løber næsten, og så skal den lidt til venstre. Du går faktisk lige ned til den, hvis det er. Gør jeg, eller gør jeg det her? Det gør du. Der har du fundet, Jack. Ligger der noget bag? Ligger der noget der? Wow, Jacker! Det var godt, dreng! Ja! Det var godt! Det var godt! Hvor var du dygtig! Ja, det var godt, du! Ja, det var godt! Ja, så er det. Jo, tak. Hold da fedt! Det er det, jeg siger, vi har fine kokker herude. Altså, jeg vil ikke lyve. Nu var det hans første fasan. Jeg vil gerne købe den af dig, hvis det er. Det må du da gerne. Altså, Det må du gerne. Hvor flot den er. Det er en flot kok. Det er det, jeg siger, vi har flotte kokker herude. Og prøv at se. hold kæft, Den er jo lidt, det er jo lidt en blandingsras, den her. hvor det er... Den er jo lidt blandet, fordi den er tæt på at være grøn fasan. Men jeg Hvor tænkte, er du dygtig, du! Hvad? Ja, det var din. Hvor er du god! Men han- Godt, skat! Det var godt, han fandt den. Hvor er det godt! Det var en fin fasan der. jeg tænkte måske der var alt, der står, og så hvis... Jeg fasanen op og kigge på den. Ja da! Han skal fandme deroppe og ses. Ej, hvor er den fin. Han er rigtig flot. Men du kan se, han er også tæt på at blive en blandingsrace af en grøn fasan. Ja, hvad er det for noget? Det er jo fordi, der er grøn fasan også. Nå. Og det er også sådan en, jeg har investeret i. Jeg har investeret i en grøn fasan. Ja, den fandt du? Ja, du fandt den. Det er din. Nu skal jeg nok få at vide, det er din. Men det var den, han fandt. Ja, det er godt, du. Det er godt, Jack. Ja, det er godt. Det er din, ja. Øj, hold da kæft, der synger jeg noget. Ja, det Det er godt, Jack. Prøv at se. Jamen, Det er frisk, det der. det er meget. Ja, det er godt, Jack. Han slog også helt vildt ud. Ja. Her på vejen. Der er masser af rævespor her. Ja, der er masser.